Se, jeg har fået sådan en overskrift. Nå, nu er den væk. Det er mig selv, jeg kan kigge på. Det er der ingen grund til. Der står, hvad er kultur, og hvordan udvikler kulturen Danmark? Jeg ved godt, jeg har sagt ja til det. Det gjorde jeg for meget lang tid siden. Det gjorde jeg lige, da vi afleverede en større rapport om, hvordan man måske kunne ændre sådan støttesystemet til kunst i Danmark. Det skal ikke være nogen hemmelighed, at jeg dengang tænkte, nå, når nu vi kommer frem til Frederikshavn her en gang i foråret, så er det hele på plads, og så kan vi tage diskussionen derfra. Og så så jeg også, at ham, der skulle komme efter mig, det skulle være kulturministeren, så jeg glædede mig umådeligt meget til at kunne aflevere et par bemærkninger til ham, og jeg ringede ind i går i ministeriet for at høre, om vi ikke lige kunne mødes og tale lidt om nogle udstående, vi har, så fik jeg at vide, nej, han kommer slet ikke, for han er i Aarhus. Nå, men der kommer en anden, der er rigtig god, nemlig Krause Kjær, og nu kan jeg så komme med et par bemærkninger, og så kan det være, at han kan tage dem med hjem til kulturministeren, og ellers så skal jeg nok sørge for, at de kommer videre. For rent faktisk, så tog jeg udgangspunkt i en kronik, som selv samme minister havde lavet i Politikken, om den handlede om kultur i en krisetid. Det førte til en rigtig god debat, synes jeg, om selve kulturbegrebet. Et gennemgående spørgsmål lød, sjovt nok, har ministeren overhovedet forstået forskellen på kunst og kultur? Den har han nok fået serveret mange gange før. Og bruger ministeren et for bredt kulturbegreb? I diskussionen om kulturministerens forståelse af begrebet blev forskellige kulturbegreber bragt i spil. Det blev diskuteret om kunsten kunne eller skulle spændes for en vogn, om kunsten skulle være forpligtet til at hjælpe os ud af krisen. Jeg synes nu ikke personligt, det er så vigtigt at tale om, hvorvidt kunsten og kulturen skal hjælpe os ud af krisen. Jeg synes, det er vigtigere at tale om, hvordan kunsten og kulturen kan være med til at hjælpe os igennem krisen. Kunsten kan give os det stød, der får os til at tænke i nogle nye baner. Og den kan give os nogle oplevelser, som gerne skulle gøre hverdagen rigere. Og ja, vi skal holde fast i at udvikle kulturen, især i krisetider. Kong Frederik den 6. sagde under statsbankerotten en gang, nok er vi fattige, men vi behøver ikke at være dumme til lige. Kultur er da også et begreb, der på en gang er både meget håndgribeligt og meget og måske endda uendelig diffust. Det er et begreb, der er defineret på mange forskellige måder ud fra rigtig mange forskellige sammenhænge. Også sammenhænge, der rækker ud over det, I har været samlet om her og diskuterer. Når vi taler om kultur som dannelse, om kultur i sammenhæng med kunst, så bliver kunsten ofte fremstillet som det brede, det tilgængelige. Og det er nok ikke helt så fint som den smalle kunst. I ordets egentlige betydning er kultur jo det dyrkede. Cicero talte om, at vi dyrkede ånden for at sjælen kunne vokse. Kulturen er det, der udvikler et land, så vores sjæle kan vokse, og der kan skabes en sammenhængskraft imellem os. Inden for kunststøttesystemet, især armslængdeorganerne, Statens Kunstråd og Statens Kunstfond, taler man om kunstnerisk kvalitet som det øverste kriterium for støtteværdighed. Her er det ikke så vigtigt at se på, om kunsten når ud til mange modtagere, eller om kunsten er imødekommende og kan forstås af den uforstående. Det er nok en lidt anden tankegang, end den I arbejder med inden for biblioteksverdenen, hvor det, som jeg har forstået, handler om at tilrettelægge tilbudene, så informationer, viden og kunst når helt ud til brugerne. Så brugerne kan opleve den kunst, der findes i bøgerne, og som jeg kan forstå nu her, også i e-bøgerne. Tankegangen er væsentligt forskellig fra kunststøttens verden. Brugeren i centrum hos jer, over for kunsten i centrum hos støtteorganerne. Dette afspejles også i, hvordan man som forfatter får støtte fra biblioteksafgiften. Det er vel en næsten demokratisk bestemt kunststøtte, hvor tilskuddet størrelse er afhængig af, hvor mange værker man har stående på bibliotekerne. Noget, der igen bestemmes af, hvor mange lånere eller læsere man nu engang har. Støtten fra Statens Kunstfond og Statens Kunstråd bestemmes efter den kunstneriske kvalitet af det enkelte værk,
eller den enkelte kunstners arbejde. Den type kunst, vi her taler om, er kunst, der som oftest ikke kan klare sig på egne præmisser. Det er her, hvor kunsten findes for kunstens egen skyld. Og når man taler om kunst for kunstens egen skyld, om de smalle kunstværker, hvis hovedformål ikke er at nå en bestemt bruger, så kan man spørge sig selv, kan det virkelig være rigtigt, at en tredjedel af den statslige støtte til kunst skal gå til sådan aktiviteter? Men historien har jo bevist, at den kunst, der måske i nuet er uforståelig for mange modtagere, og som går foran, også er det, der med tiden filtreres ud til en bredere og bredere gruppe af modtagere. Det er, lidt groft sagt, det, der bliver til kultur. Derfor skal der være plads i systemet til at støtte den smalle kunst og muligvis også det uforståelige. Temaet for dette årsmøde har været, hvordan I møder brugeren på nye måder i en elektronisk virkelighed. Vi kunne jo se det lige før, hvor I skulle hen og stemme. Inden for kunststøttesystemet er tidens tema nok snarere, hvordan man reformerer systemet. Hvis vi går lidt tilbage til 2003, blev jeg udnævnt som formand for det første kunstråd. Det, der i dag hedder Statens Kunstråd. Det var en reform af rang, da den daværende kulturminister Brian Mikkelsen samlede en række råd, nævn og udvalg i ét samlet kunstråd. Alle var på barrikaderne, ikke med positive tilkendegivelser, men med en stor og udelt bekymring om, at nu blev det for centralistisk. Måske man kunne forvente, at kunstnere, der agerer i en verden, der ikke altid følger eller ligner det øvrige samfund, ville være klar til at navigere i en sådan forandring. Men nej. Omvendt kunne man måske sige, at det modsatte af dette nye system mødte var forståeligt, var forudsigeligt. Det var i kunstens øjne en centralisering, en stor statslig mastodont. Og forandringsmodstanden var stor, og til tider kunne den virke så altoverskyggende, at man kunne spørge sig selv, om den gjorde blind for de fordele, der unægteligt var ved at blive samlet op i rigtig mange systemer. Nu kunne man tænke på tværs af alle kunstarterne. Man kunne faktisk lære af hinanden. Vi oprettede tværgående ordninger, som for eksempel huskunstnerordningen, der lever i bedste velgående den dag i dag, hvor børn på skoler og institutioner kan få indblik i kunstneriske skabelsesprocesser. Så helt så slemt var det altså ikke. Vi begyndte at arbejde internationalt på helt nye måder. Vi gik fra en model, hvor man sendte en række kunstnere og projekter med, for eksempel når der var statsbesøg og dronningen skulle på rejse. Man glemte bare at finde ud af, om mange af disse store satsninger overhovedet satte sig fast i de modtagende lande. Det kiggede vi på, og vi prøvede at skabe nogle nye projekter, der var baseret på et reelt samarbejde med modtagerlandene. Således etablerede vi DaniArts, en amerikansk-dansk kunstalliance. Målet med dette projekt var at få kunstnere til at arbejde sammen og netværke på helt nye måder. Et projekt, der blev sendt til USA, blev integreret i en amerikansk kunstscene, og det var samarbejder, der skulle række ind i fremtiden. Således blev det, for bare at tage et enkelt eksempel, muligt for et amerikansk publikum at se dansk børneteater på Broadway. Vel at mærke et amerikansk publikum på ca. 20 personer i strømpesokker, for sådan skulle disse forestillinger formidles. Vi viste ikke bare kunsten, men også vores kultur med at møde børnene i øjenhøjde. Vi lavede workshops, diskussionsfora og seminarer. Danske og amerikanske kunstnere kunne diskutere forskelligheder i vilkår og måder at arbejde på. Sigtet var det fremadrettet, der skulle etableres forbindelser og ikke mindst samarbejder på tværs af landegrænserne. Og det blev der på en helt, helt anden måde, end når balletten danser forbi i kølvandet på et statsbesøg. For kunsten kan ikke udvikle sig, hvis grænserne for udvikling er lige med de grænser, der omgiver et land. Der skal ske udveksling af personer,
erfaring og værker til, for det nytter. Vi skal ikke være noget frilandsmuseum, men det er et land, der viser andre lande, hvad vi har at tilbyde, og et land, der ikke mindst også kan modtage inspiration fra andre lande. Efter mit formandskab i Kunstrådet har jeg siddet som formand for kunststøtteudvalget, der sidste efterår kom med en lang række anbefalinger til et nyt kunststøttesystem. Kunststøtteudvalget var nedsat af daværende kulturminister Per Stig Møller og skulle se på, hvordan man kan forenkle det eksisterende system. Det blev et hus med for mange gesimser og kanapper, som Per Stig Møller udtrykte det. En meget rammende betegnelse for den lovgivning, der findes i dag. Det handlede først og fremmest om organisering af støtten efter armslængdeprincippet, altså det tostrengede system med Statens Kunstråd og Statens Kunstfond. Hele kunststøttesystemet har jo betydeligt flere kanaler, eller strenge, om man må bruge det udtryk, om man vil, med den politiske bestemte støtte til institutioner, statslig refusion til kommunale støtteordninger med videre. Vores opgave i kunststøtteudvalget var altså først og fremmest at se på støtten fra Statens Kunstfond og Statens Kunstråd. Udvalget så sig om i de andre nordiske lande, så sig om i Europa, for at se, om vi kunne hente inspiration. Og det kunne vi i Norge og i Storbritannien og i Holland. Der skete så bare det, at både i Storbritannien og i Holland, der indhentede de barske økonomiske realiteter, de mange gode forsøg, og der blev skåret kraftigt. Det lod vi os ikke påvirke af. Vi foreslog et helt konkret kunstinstitut i lighed med det danske filminstitut. Tanken var, at man med sådan en model ville kunne arbejde i fuld uafhængighed eller armslængde, om man vil, af det politiske system. Vores anbefalinger rummede også betragtninger om, hvad et kunststøttesystem skal, og måske også, hvad det ikke skal. For eksempel er et vigtigt budskab for os, at kunststøttesystemet i sig selv ikke skal være debatskabende. Det debatskabende ligger i kunsten selv, i de enkelte værker. Under arbejdet med kunststøtterapporten inviterede vi kunstlivets mange organisationer til en konference i Odense med titlen "Hvordan skal et fremtidigt kunststøttesystem se ud?" Vi valgte med vilje at lægge spørgsmålet åbent ud og ikke komme med et fasttømret oplæg. Deltagerne kunne så komme og kommentere og komme med holdninger og anbefalinger. Det blev interessant, for selv uden en model for et fremtidigt system, selv uden idé om at centralisere eller fjerne arbejdslegater for den sags skyld, altså helt alene med et åbent spørgsmål, hvordan skal fremtidens kunststøttesystem se ud? Hvad skete der? Vi mødte modstand. Det var tankevækkende. Nu kæmpede man ikke længere for de mange råd, nævn og udvalg, men for det tostrengede system, Statens Kunstfond og Statens Kunstråd, der i store træk har den forskellighed, at den ene giver arbejdslegater, og den anden giver projekt- og driftsstøtte. Nu var tingene pludselig blevet vendt på hovedet. Selvom man kender til kulturen i kunstens verden, må jeg sige, at jeg og mine udvalgskolleger fik noget af et chok i den forbindelse. Efter en konference med kunstnere, der måske skulle være de allermest frittænkende mennesker, vi har, kom vi ud med et opråb fra dem alle sammen om at bevare alt det eksisterende. En workshopgruppe kom endda ud med budskabet, jeg citerer, "Vi elsker det kludetæppe kunststøttesystemet er." Et budskab, der langt fra hænger sammen med brugerundersøgelser og udsagn om, at systemet er for uigennemsigtigt, at man ikke kan finde ud af, hvor man skal søge, at kunstnerne, der har fået støtte, ikke engang ved, om det er Kunstrådet, om det er Kunstfonden, eller, hvad der ikke kan lade sig gøre, Kunststyrelsen, der har støttet dem. Vi kom ud med opråb om at bevare repræsentantskaberne for Kunstrådet og Kunstfonden. Begge to mente man er vigtige mødesteder for politikere og kunstnere. Det var i hvert fald, hvad der blev sagt.
I kunststøtteudvalget havde vi brugt tiden op til konferencen på at afdække det eksisterende systems mange kringelkroge, karnapper og gesimser, som Per Stig udtrykte det. Og vi havde ikke mindst hørt på kritikken af systemets uigennemskuelighed. Og vores forventning var ærligt talt at gå fra konferencen med et budskab, der sagde klart og enkelt, kan I så få ryddet op? Men nej, vi gik derfra med et budskab, der hed, bevar det hele, som det er, selvom vi ikke kan finde ud af det. Vi havde i vores arbejde set på, at der sidder et repræsentantskab for både Kunstrådet og Fonden, to organer, der stort set ikke foretager sig andet end at udpege til råd og fond hver tredje og fjerde år. Repræsentantskaberne består af politikere og medlemmer udpeget af kunstnerorganisationerne. Disse repræsentantskaber har vi foreslået afskaffet til fordel for en helt anden model, hvor man besætter udvalgene efter opslag, som vi alle sammen kender alle andre steder fra. I alle høringssvarene, vi modtog, mødte vi også her solid modstand. Repræsentantskaberne er et uundværligt mødested mellem politikere og kunstnere. I forrige uge holdt Statens Kunstfond så sit første repræsentantskabsmøde i et år. To møder er blevet aflyst på grund af manglende tilmeldinger. Det er Statens Kunstfonds repræsentantskab, der skal indstille kunstnere til de så berømte, nogen vil sige berygtede, livsvarige ydelser. Og på det møde, der så faktisk blev gennemført i forrige uge, var kredsen end ikke beslutningsdygtig på grund af manglende fremmøde. Det vil sige, at ikke mindre end 8 livsvarige ydelser fortsat ikke er tildelt, fordi dette absolut nødvendige forum ikke kan deltage i møderne. De kunstnere og organisationsfolk, der deltog i kunststøtteudvalgets konference, argumenterede som sagt for det tostrengede system. Præmissen synes at være, at uden dette system ville systemet for alvor blive centraliseret, og muligvis støtten til kunstnerne forsvinde. Vores argumenter prallede af. Vi forsøgte at sige, at man jo i et hvert system vil kunne sætte hegnspæler op om støtte til individuelle kunstnere. At man jo ikke har to steder at søge i et tostrenget system, når de to strenge støtter helt forskellige ting. I kunstens verden har jeg altså mødt en konservatisme, der er paradoksalt stor. Måske er det netop fordi kunstnere i deres arbejde tænker så forandringsåbent, at de er så forandringsresistente, når det gælder deres omverden. Når jeg i min egen hverdag i Tivoli beskæftiger mig med kunst og kultur, er det jo langt, langt væk fra kunststøttens tunge supertanker. Det er kunst og kultur, og måske mest kultur, der skal klare sig på markedsvilkår. I Tivoli spiller vi forestillinger i både glassalen og koncertsalen. Der er klassisk musik. Ja, vi er faktisk det eneste børsnoterede selskab i verden, der har eget symfoniorkester. Det er der nok nogen, der vil spørge, hvorfor. Det kan jeg godt svare på. Det koster en halv krig at have et symfoniorkester. Man har 80 mand, der sidder i graven, og det kan under ingen omstændigheder svare sig. Det er en meget, meget stor udgift. Vi har også en tivoligarde, der består af 100 drenge. Det er ikke og kan ikke være en del af musikskoleloven. Vi kan ikke få støtte til sådan en uddannelse af en særlig grund. Vi diskriminerer nemlig. Der er ikke én pige i tivoligarden. Og dansk lovgivning siger jo, at så kan man ikke få støtte, hvis man diskriminerer. Der har været flere fortalere for, at vi måske hvad med prinsessen? Hun er jo en del af Tivoligarden. Hun spiller ikke, og jeg er sikker på, at vores leder igennem snart 50 år vil gå fra Tivoli dybt nedtrykt, hvis der kommer piger i Tivoligarden. Så foreløbig er der altså ikke udsigt til det. Derudover er der masser af musikprogrammer fra fredagsrock til den klassiske del, som jeg før berørte. Alt bliver gjort uden en eneste offentlig krone. Vi anser det som en kulturel arv, men vi anser også udviklingen inden for det kunstneriske og det kulturelle
for strengt nødvendigt, for er den ikke til stede, vil vi ikke være i stand til at tiltrække små 4 millioner gæster om året. Så her er der altså en utrolig forskellighed på at se, hvordan man bedst muligt kommer længst ud. Jeg mener altså, at det er kulturen, der samler os og kan skabe en sammenhængskraft. Men en forudsætning for en rig kultur i Danmark og en stærk kulturpolitik er, man ved, hvad man vil med kunsten og sikrer den en fast plads. Churchill sagde under 2. verdenskrig, hvis vi skærer ned på kulturen, hvad er der så rent faktisk at kæmpe for? Nu er vi ikke i krig, undtagen måske lige på Det Kongelige Teater, men man kunne fristes til at spørge ministeren, der ikke er her, hvordan vil du kæmpe, Uffe? Vil du gå den kulturelle vej, eller vil du gå kunstens vej? Og hvor ser du egentlig skillelinjen mellem de to? Og vil du vise forandringsmod, der skal til for at ændre et kunststøttesystem, så vi kan få et system, der er til at gennemskue og forstå for udenforstående, så kunstnerne kan finde vej til den rette støtte, så de kan producere uigennemskuelige og måske endnu uforståelige værker. Tak for tiden.